I forlængelse af de mange Støt Brysterne kampagner er der nu startet en ny forening. Foreningen hedder Støt Bollerne, og den vil gerne sætte fokus på testikelkræft. Jeg hedder John Damsgaard, der er fra Støt Bollerne. Vi har lavet et event, nu har vi jo støttet brysterne i årvis. Så må det jo være på tide nu, at vi går lidt for drengene. Ikke? Så vi har lavet et event, der hedder Støt Bollerne, hvor vi kører rundt i hele landet og på markedspladser og ligesom her, hvor der kommer en masse unge mennesker, sådan at de også kan blive gjort opmærksom på, at der er noget, der hedder testikelkræft. Ikke? At det ikke kun er pigerne, der bliver ramt af det osv. Så vi har lavet lidt tombole, vi har noget merchandise med Støt Bollerne med og en vogn, der går lidt opmærksom på, at hvad det er, som der sker. Og vi har jo fået kæmpe respons, altså bare siden i går, vi er gået fra 101.000 til 110.000 likes på vores Facebook, ikke? Så det er jo lidt det, vi vil gerne have, at folk de går ind på Facebook og skriver Støt Bollerne og går ind og liker og får os bragt lidt mere op i de klasser, hvor der er ved at være med, ikke? Vores hovedvægt går selvfølgelig ud på at fortælle om testikelkræft, at de unge mennesker helt ned fra 18 års alderen, de skal gå ned til deres læge og få det tjekket og så videre. Få gjort opmærksom på, at når man har fået det, og det har spredt sig til lymferne, at man også får at vide, at det er vigtigt, at når man har fået noget kemo og noget stråling, at der er nogle bivirkninger og noget ved det. Altså, vi kan prøve på at gøre nogle ting, som andre ellers ikke gør, så vi får noget opmærksomhed omkring det. Og folk er utrolig villige til at støtte os, og vi er jo super glade for, at vi kan gøre en effort. Altså, vi er jo 6-8 mand herovre, som bruger weekenden på at gå og gøre noget gratis arbejde og give den lidt gas. Ikke? Samtidig med, så er det også sjovt at være med. Jo. Jeg har selv blevet opereret for testikelkræft, så jeg ved jo, hvad det vil sige. Og at det også er vigtigt, at folk kan ringe til os og få noget støtte og noget. Ikke? Og vi har jo den her, jeg ved ikke, om man kan se den. Man går ind på Facebook og skriver Støt Bollerne op i headeren, og så er alle vores oplysninger med telefonnummer og mail og alting derinde. Så hvis der er nogle ting, man gerne vil vide, uanset om man selv er ramt af det, eller man er familie eller noget til det, så er det jo vigtigt, at man kan ringe til os og få noget at vide om, hvordan man gør det. Man behøver ikke kun lige at være ramt af det, man kan også være familie. Fordi det er jo svært at stå ved siden af og vide, hvordan den, der er blevet ramt af det, ligesom føler og så videre. Ikke? Og det er jo det, vi gerne vil frem til, at alle de kan ringe til os og få noget støtte, og at vi så kan hjælpe på vores måde. Ikke? Og så har vi jo fået Fede Find og Funny Boys til at lave en Støt Bollesang til os, den hedder Klodser, Klodser. Jeg elsker mine klodser. Og den er jo med på deres sidste nye CD, som jo udkommer i morgen. Vi har den her i bollebussen til en 100 kroner seddel, så vi er de allerførste, der får lov til at præsentere dem, så det er jo fantastisk. Så vi giver en super stor tak til Fede Find og Funny Boys for deres fantastiske sang til os, og håber, at der er rigtig mange, som vil støtte os, både igennem at vi har købt deres CD, men også støtte Fede Find og Funny Boys selvfølgelig.